pas. Altså, han er jo et eller andet sted. Mm. Jeg har også en aftale med ham i morgen, og han er altså ikke meldt fra. Præcis. Ja, altså, jeg tror, det er mærkeligt, at han ikke... Altså, hvorfor svarer han så ikke på nogen af sine beskeder, eller nogen af sine opkald, eller... Det er Theo. Ja, hvis han kan komme væk, kan han også finde hjem igen, ikke? Som man jo siger. Ja, jeg synes, det er nøjere. Ja. Ej, jeg tror, han har det fint. Hvor kan man tage hen? Altså sådan, han kan jo godt passe på sig selv, han er jo ikke et barn. Jamen igen, det er Theo, ikke? Jeg føler bare, han vækst. Jeg føler nemlig, det er Theo. Altså sådan, han er lidt fucked up, men han kan også godt passe på sig selv. Ikke? Ja, det er jo fint, ikke? Ja, fuck, det ser hyggeligt ud. Det er hyggeligt, det er det. Hello. Hej. Tillykke. Hey. Posten. Hej. Hello. Get it. Ja, tak skal du have. Hello. Fuck, hvor ser det hyggeligt ud. Det var en lang og hård kamp. Hvad er det i filmen? Det gik til den bedste. Det er sådan en dokumentar. Den bedste kvinde. Ja, det er sådan en dokumentar. Ja, hvor har vi sagt folk, hvor mange kvinder. Alle dommer til at lave sjov. Seks minutter. Skud. Det er kreativt, det der, var det? Ja. Okay, jeg vil sige, der er lidt inspiration med hunden der. Det kan jeg godt lide. Så det er snaptår til jer. Ja, snaptår. Fordi det var meget mere imponerende. Det var også med i temaet med hunden. Jo. Alle dommer. Der er altså snaptår. Så var det sådan, der var to, der kom senere, men sådan, det var bare fucking fedt. Og drinksene var jo bare sindssygt billige, og sådan, det var bare fucking fedt. Forse mig, der også var mange gratis drinks, ikke? Jo, virkelig. Jeg har også bare... Hvad? Jeg har lidt, jeg har tænkt mig noget. Ja. Palme og Johan. Er dine ting igen? Nej. Palme er jo kæreste med Theo. Seriøst? Ja. Hvorfor tror du det? Det kan du ikke følge mig. Måske. Altså, hvis der er nogen, der skulle gøre det, er det klart dem. Hvad så? Afbryd. Nej, overhovedet ikke. Hun tror, at Palme og Johan er kærester. Eller de ses. De ses. Men de ser bare, nej, det gør de selvfølgelig ikke. Men når de står der og laver sexstillinger der i Juleborg, kan jeg godt se det. Det ligner, at de har prøvet det før. Eller det har de så. Ja, det har de jo så også. Men det er også tager noget tid siden, så sådan, hvis de er så jeg i pakket med en landskrop. Jeg synes, det ser ret ud, det der. Det vil bare være så fucked up at gøre. Jeg ved ikke. Jeg synes... Sjov, men det er jo helt i takt. De ved præcis, hvordan de kender hinanden ud og ind. Tobias svarer ikke det. Det er et fucking irriterende. Jeg har også... Er det Mona ses med, at Tobias? Og han er lidt besværlig. Jeg synes, det er sådan noget, når folk er, folk er aktive, og så er ikke har svaret. Nej, fordi jeg føler altid, at jeg glemmer at svare, fordi jeg ser altid en besked, og så er sådan... Du svarer på lige hovedet? Mm. Ja, altså, ja. Så det siger vi bare, det er det, der er sket. Det er det. Altså, sådan, der er altid en god undskyldning. God undskyldning, og vi bare god undskyldning, ja. Han svarer, fordi hans hund er blevet gjort noget. Ja, det er derfor. Hans mor, den tager vi. Den hans mor skal bløde. Mm-hmm. Er han fucker ved? Ja, ikke? Hvor mange gange har du ringet? Mm, to. Ej, det er for meget. Ja, ikke? Ja. Det er sådan lidt. Thank you.
Okay, jeg stiller mig ud til mærket. Ej, det var fucking lort. Silja, skete der noget med ham der i går egentlig? Er det pretender? Ja. Hvad var det, han hed? Det siger jeg på et andet tidspunkt, for jeg ved bare, at det kommer til at stalke sygt meget på Instagram. Du ved, jeg finder ud af, hvad han hedder lige meget. Hvad. Nej, men I ved, altså sådan han... Han ser ikke godt ud på billederne, det er kun i virkeligheden. Det siger man jo altid. Ja, det er den klassiske. Nej, det er rigtigt. Det er altså, også fair nok, hvis han bare er sød og charmerende. Ja, ja. Det var man kan også godt fornemme hans vibe ud fra hans. Jeg ved ikke engang, sådan, altså, han var charmerende, men sådan, han var... Hvad lavede I? Vi så en film, og så... ja, jeg ved ikke, så lagde han sådan lidt op til noget, men der var helt tændt lys, så jeg kunne ikke rigtig finde ud af, om sådan, yeah. Altså, hvad det skulle se. Så sådan, altså, skal du slukke lyset? Sådan, ja. Men hvordan var han? Altså, det virkede på en eller anden måde lidt som om, at han ikke havde været sammen med så mange agtige. Tror du, han smidt om? Ej, okay. Jeg tror måske ikke lige, at tog han smidt om, måske, men du altså... Du kan ikke være sikker. Never know. Jeg skal nok finde ud af, hvem han er, lige meget om du siger det. Men altså, Pia, sådan, det er også ligegyldigt, fordi at, altså, der er ikke nogen grund til at finde ud af, hvem man er, fordi jeg ved bare, at det kommer ikke til at ske igen. Sådan, ja, altså, ikke, fair. Ja, det... Hej, Pia. Hej. Hej. Tak, fordi I ville komme. Det er fucking fedt. Skal vi tage nogle billeder og sådan noget? Skal vi høre lidt om, hvad det er, vi skal lave i dag? Eller hvad? Altså, vi er lige et andet sted nu, men det er ikke til dig. Det er til. Jeg er i gang med at lave sådan et projekt, hvor jeg bare finder en masse sådan unge sådan omkring 15 års alderen, og så tager billeder af dem til sådan et... Hvorfor er der sådan et kamera? Det er til sådan et dokumentar. Men det har faktisk ikke noget at gøre med projektet, jeg laver. Nej. Hvorfor er det det så? Eller er det når du... Det er lang historie, men det følger sådan lidt mig og min vennegruppe. Okay. Ej, jeg med, så er det lige til mig. Ja, også til mig. Men er det bare sådan for sjov, du tager sådan billeder for? Nej, eller altså det er ligesom for at lave sådan en... det kommer ud i sådan en bog. Altså forstår ikke? Du laver en bog med billeder nej, også? Nej, det er sådan, eller? At jeg har været ude og spørge en masse unge, sådan i 15 års alderen-agtigt, om de godt vil være med i, altså til sådan et billedprojekt, så jeg tager bare billeder af en masse. Ja. Det lyder nice. Jeg håber også, det bliver nice. Er der nogen, der er frist? Altså, jeg behøver... Altså, jeg kan godt være anden eller sådan. Jeg skal lige ordne noget hurtigt. Sådan noget. Er der noget, jeg kan gøre for, at det bliver mere hyggeligt eller sådan fedt? Jeg ved ikke, måske kan du sætte noget musik på? Jeg ved ikke. Ah. Men det gør jeg så. Det er fedt, hvis bare egentlig smiler og kigger i kameraet først. Den der orange baggrund er sådan lidt sjov til sådan en trøje. Det passer bare ikke. Jeg synes faktisk, det ser mega godt ud, og det er virkelig flot med dit hår også. Tak, Hilde. Er der nogen, der ved, om der må komme en ekstra med i aften? Hvad? Eller... Nå, nej, det er ikke. Det er faktisk okay, du står med din telefon. Det er måske meget fedt. Hvis du lige vil kigge op. Komme i aften? Johan? Nej, det er ikke til dig. Okay. Helt sikkert. Hvad vil du kigge hurtigt? Ja. Det var fordi, han havde... Jamen, det vil jeg lige skrive. Det er sådan... Tak. Fedt. Det kan være, vi skal have en anden med ind. Så jeg står to. Og smile. Jeg laver den her. Fuck, han bliver ude med at skrive. Altså, jeg bliver lige nødt til at vide, om du kommer mere eller ej, fordi sådan... Ellers... Vil lige kigge ind? Tak. Tak. Ej, hvor er blot piger. Det... Tak. Skal vi lige skifte lidt ud, så kan man også få lidt pause. Og I skal bare tage noget. Hej. Bare smule. Ja. Hvad fuck er det? Det var bare sagt til mig. To sekunder. Det tænker jeg. I siger bare til. Ja. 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 Er I klar? Ja. Jeg venter bare. Er det så senere, eller hvordan? Det er så fint. Er I klar? Fedt. Så hvad? Vil I kigge op? Altså det eneste, jeg egentlig vil bede om, det er bare at kigge ind i kameraet. I det her kamera. Bare sådan. Okay. I mit kamera. Okay. Altså, Johan, jeg ved med at skrive. Bare sig ja. Jeg har så ikke engang at komme med. Nå, har du det ikke, ja. Okay. Hvorfor skriver han til at bedste? Han bliver ved med at skrive til mig. Det ved jeg ikke. Hvorfor skal vi tage den om lidt? Altså, jeg skal bare vide sådan, får vi noget for det? Nej. Altså, ja, okay. Men det skrev jeg også i besked. Eller? Nej. Eller sådan, vil jeg... Altså, I behøver ikke at være her, hvis I ikke har lyst. Nå nej, det er ikke det. Det er bare sådan, plejer man ikke at få sådan en gavekort eller der stod noget. Faktisk i beskeden, det er ulønnet. Ja, okay. Ja. Altså, jeg tror ikke, jeg har fået sådan en besked. Nej, jeg synes heller ikke, jeg har fået en besked. Ikke fordi sådan at være nederen, vel, men sådan, det tror jeg bare ikke.
Det skal jeg ikke. Ja. Nej, jeg tror heller ikke, jeg skal blive op. Var det sådan noget, folk lavede i Berlin? Sådan nogle crazy... Nej, der var ret mange, der tog vodka i gummistøvlen i Berlin, faktisk. Det tror jeg altså ikke virker. Det har jeg også hørt om. Ja, jeg ved, altså jeg sådan, hvor man putter den ned i gummistøvlen, og så får den ad. Skulle man ligesom absorbere det gennem? Var du nede at besøge Mads eller noget? Det var han ikke. Ja. Hvorfor ikke? Ej, det er lidt sove spot for Johan at snakke om det her, fordi at han har blundt. Men I er ret sådan... Jeg havde det besøg med hende, hvis jeg havde været sådan... Ja, det skulle man tro, ikke? Ej, vi snakkede da om det. Ja. Flere gange. Det var mest mig, der snakkede om det. Det er som om, du lukkede den lidt, hver gang jeg nævnte det. Ah, jeg var også i Berlin, Martha. Nej, det gælder virkelig ikke. Den gælder ikke. Han var i Berlin med alle fra sin klasse. Alle drengene fra sin klasse, og så... dagen inden de tager hjem, så er de sådan, okay, fint nok, vi gør lige nu at drikke en kop kaffe, inden jeg tager sted. Og så sidder vi og drikker en kaffe i 2 timer, og så er han sådan, åh, shit, man, jeg skal videre. Og du har også ordentligt købt sygt mange tørre mænd. Det, okay, det er lidt sløvt. Nej, ikke lige så sløvt. Det er lidt sløvt. Altså, tager det kun 6 timer eller sådan noget i tog? Jo. Præcis. Altså, hun har været der et år. Du gør da noget at være der med i 2 timer. Jamen, der var altså også et knas det første lange stykke tid. Nej, det var der ikke. Det var ikke. Hvad var det? Nej, det er ikke noget. Martha, hun var, det er nej, simpelthen godt tale om. Hun var lidt vild med mig, da det var, jeg rejste. Det var lidt eller hun rejste, men nej. Nej. Ja. Det var jeg lidt. Gode lidt, tider. Det, nej. Det er også lang tid siden. Det er lang tid siden, og det er kommet over siden jo. Nej. Jeg tror bare, jeg havde en lang, alvorlig snak. Men så du ikke lægge den på mig? Altså, der var en grund til, at jeg ikke var i Berlin i hvert fald de første par måneder. Nå, men altså, det måske have været mig, der sagde, at du ikke ville komme. Jeg ville gerne have, at du kom. Skal vi lige? Ja. Det var det første. Jeg lader lige min taske lige her. Vi løber lige og tisser. Ja. Jeg synes, at du skal score, Silje. Ja. Det synes jeg, du skal. Hun er frisk, hun er fucking sød. Og så tror jeg, hun har også været sammen ret mange, så jeg tror, hun er ret god. Okay, helt sikkert. Sig det bare. Det er et kæmpe plus i min bog. Det er godt, du siger at hun er god? Ja. Det tænker jeg da. Du gider da ikke bolle med en, der er dårlig. Men du, altså, det er lidt dårligt timet. Martin. Hvorfor? Majorstyrt? Jeg var sammen med Palma i går. Selvfølgelig var du det. Hvad mener du med, selvfølgelig var du det? Okay. Det er bare fordi, I kører så meget i ring, I gør. Jo, fordi så er Palma lidt sammen med Theo, og så lidt sammen med Johan, og så lidt med Theo, og så lidt med Johan igen. Altså sådan... Ja. I kan bare have et hver kæreste alle sammen, altså. Vi er ikke kærester. Hvad med Theo? Ja. Det er en helt anden side af sagen. Altså, hvad fanden gør man? Eller, altså... Jeg kan jo ikke... Jeg bliver nødt til at sige det til ham. Johan, det kan jeg ikke hjælpe dig med. Det kan jeg ikke. Hvad mener du? Altså, ja. I kører jeres eget show. Det må du selv stå for. Jeg vil heller ikke have en forstående. Prøv at se, Martha. Jeg fandt ham. Han var sammen i går. Jeg har sagt, at han ser bedre ud i virkeligheden. Det er Tobias? Ja. Har du været sammen med Tobias? Tobias? Kender jeg ham? Ja. Ja. Det er fordi, vores veninde Anemone har lidt en ting for Tobias. Altså Anemone, sådan hende... Ja, altså... hende vil ud og skyde brandslukker med. Seriøst? Ja. Shit. Det kunne være, at man lige skulle vide, at han måske... Ja, det må vi lige sige. Ja, gang i flere. Hvad skal vi gøre med det? Den hænger du på mig. Nej, det kan du ikke gøre. Jo, det kan jeg i hvert fald. Noget for noget. Det er ikke det samme. Det kan du ikke sætte lighedstegn mellem. Det er jo din veninde, der har været sammen med ham. Okay. Men jeg ved ikke, fordi det er jo heller ikke rigtig sådan min fejl, føler, fordi at altså det var ham der skrev til mig, ikke? Så sådan. Det er overhovedet ikke, det er virkelig. Du har ikke selvfølgelig vidste du det ikke. Hun har også holdt det ret hemmeligt. Nå, så, okay. Nej, det var fandme ked af. Men der tegner sig lidt et mønster med ham Tobias der. Ja, det er også det der jeg tager. Det gør der, og det er ærgerligt, det er seriøst, at der var ikke noget specielt over det, så sådan der. Altså jeg kunne seriøst godt have været fri for det. Det var det. Men ja. Nå. Skal vi ikke hoppe? Ja. Blæser sindssygt meget. Det er fucking fedt, I kommer. Altså fucking fedt. Det gør mig virkelig glad. Bare vær helt naturlig. Altså sådan, hvis I vil smile, så smil. Men helst bare. Det eneste er bare at kigge op. Ikke? Undskyld. Ved du sådan cirka, hvornår vi er færdige med det her? En time tid måske? Ja, okay. Halv time? En time? Tager det en time? Vi skal også bare lidt sådan. Det er fint nok. Så hvis I bare kigger op, faktisk, så går det meget hurtigt. Ej, Pia, tager lige sammen. Ej, det er værd. Det er du, altså, det er også det. Skal vi bytte? Ja. Ja. Nej, jeg tager stolen. Okay. Hvor er der gulerødder? Ja. Jeg tror lige, at jeg tjekker igennem, hvad jeg har fået, hvis I bare sætter hen i sofaen. Nej. Det gør vi så. Har du sådan flere snacks eller noget? Jeg kan finde nogen måske. Ja, det er faktisk så meget. Ja.
Må jeg gøre noget sammen? Jeg har lang, jeg har ikke lang fod. Jeg har lang ben. Du har ikke så lang fod. Du har lang ben. Hej Theo. Længe siden. Hvor har du været? Jeg har faktisk været ude i en skov. Lige kommet ind her i dag. En skov? Ja. Det er med sådan en efterskole. Jeg er virkelig okay. Kriblet helt af. Hvor går fedt. Ja. Jeg har også været tænkt lidt over hele det med Palma og sådan noget der. Hvad har du tænkt? Jeg tror bare, jeg fandt ud af, at det ikke gav nogen mening. Ligesom bare give slip på det. Mm. Mm. Altså sådan, at den ligesom ikke bare behøver at dø lige nu. Mm. Jeg føler bare, at jeg tror, jeg skal kæmpe mere for det. Snakke mere om det. Jeg har skrevet hende til det, og jeg ved, at hun ikke kunne komme forbi. Fedt. Ja. Det er glad for. Bare det, jeg kan blive... Altså, det gør det bare lidt, når jeg får tid til det her. Det er så fint. Tænk på sådan... Hvordan inviterer nogle folk herover? Nej. Mm. Så... Der er måske ikke nødt til at gå nu, fordi vi skal skynde os. Vi er lidt travlt. Vi går. Ja. Hvor mange? 14? Det kommer ind på, om Johan og sådan Tobias eller sådan... De skulle med... Jamen, så er det så mange. 14 deromkring. Det er omkring 14, jeg tror jeg. Hvor gamle er de? Om bare sådan 15 til 20. Til 20? Ja. Ja. I 15? Ja. Ja. Okay... Må jeg godt tage billeder af dem, tror jeg? Ja, ja. Ja, ja. 100? Kan du godt. Det er fordi, ja. 5? 7. 7 er det. Mere? Super. Yes. Okay, så bliver vi. Cool. Ja. Og så tror jeg lige, vi sådan skifter musik, fordi... Ja, lad os lige gøre det. Det er sådan lidt, du ved. Eller ja. Må man egentlig godt ryge herinde? Nej. Men hvis, man, hvis, man sådan, hvis jeg står der... Det, nej. I skal også lade være med at ryge, piger. Jamen, det, hvis det, det, jamen, det kommer bare ud her. Nej, vi må ikke gå udenfor. Tur. Det er en forhold til, at vi skal igen. For you. Ja, tusind tak, fordi du gad hjælp. Ja. Jeg har også brugt pengene. De kan ikke lide den orange farve. Så hvis du egentlig bare vil gå ned i bilen og hente den lyseblå farve. Yes, det kan jeg se. Har du nogle panodiler? Ja, der ligger nogle lige derovre. Pia, vi prøver noget nyt. Lyseblå. Tak, fordi du lige gad at snakke. Selvfølgelig. Undskyld. Tænk på, om I måske kunne være med os i Netto og købe noget alkohol for os? Det tror jeg ikke. Vi kan. Jeg kan hjælpe mig en måde med det der foto med og sådan noget. Ja, yeah. Okay, fuck me. Ej, vel. Sæt det lige der. Tag lige hovedet op. I ligner altså virkelig meget hinanden. Kan vi ikke låne dit ID i sådan en halv time? Ja. Yeah. Det var altså rigtig nok. Jeg har ikke mit idé, desværre. Okay. Kan så ikke bare rense til Tobi eller nogen af de andre? Kan vi også? Great. Greta, hvor har du været? Jeg har bare været ude og... Ja, det er også det er lige meget. Jeg har i hvert fald tænkt rigtig meget. Og jeg tror, at for det første vil jeg gerne... sige virkelig bare undskyld for, at, ja, at jeg bare smuttede, og sådan uden at vi ligesom fik det helt afklaret. Jeg tror bare, jeg, ja, og det er også bare det hele taget med, at jeg er dårlig til at blive, når det strammer op. Jeg smutter tit. Ja. Yeah. Og sådan... Og så har jeg tænkt ret meget på i forhold til, at jeg fucking gerne ved det her, og jeg altså har fortrudt så fucking meget hele det der åbne forholdspis. Jeg tror bare, at jeg har bare haft det fucking nederen, og den, min hjerne og hoved har bare været et helt andet sted. Og jeg har ikke kunne overskue dig, eller nogen af de andre, eller bare mig selv, eller sådan. Altså, der var... Ja. Og jeg tror bare, at jeg er så klar på bare at gøre det på... helt
langsomt og på de præmisser, du startede med at snakke om før det åbne forhold. Og sådan bare, ja. Ja. Men Theo, jeg er vildt glad for det, du siger. Og jeg er glad for, at du kommer og siger det, men jeg står stadig ved det, jeg sagde, og jeg kan ikke være i det her. Og jeg synes, at vi gør hinanden alt for ked af det, og jeg tror ikke, at det er godt for nogen af os. Altså, har du fuldstændig glemt, hvordan vi var sammen? Nej. Bare fordi, at jeg har haft det fucking nederen de sidste måneder. Det ved jeg godt. Og vi har ikke det, altså, vi har da haft det fucking godt før det. Men ja, der var det der endte problem. Det er heller ikke det, jeg anfægter. Jeg siger ikke, at vi ikke har haft det godt. Vi har haft det vildt godt. Og det er også derfor, jeg er jo helt vildt ked af, at det er sådan her, det skal være. Men jeg kan ikke, altså jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så jeg kan ikke være i det, og jeg synes egentlig heller ikke, at vi skal tage den her, fordi jeg... Nu, Palme, du bliver fucking ved med at altid sige, at det ikke skal være nu. Hvorfor skal det ikke være nu? Det der, altså, hvad fuck er forskellen på det, om det er 2 dage? Theo, man, problemet er, man kan ikke trække ind til dig. Jeg har stået fuldstændig alene, Theo, og ikke vidste, hvad fuck jeg skulle gøre, fordi jeg har været så forelsket, og du giver mig ikke. Det handler fucking om dig hele tiden. Det handler om os. Det er som om, du laver centrum rundt om dig selv hele tiden. Okay. Men jeg synes fandme også, det handlede meget om dig, og jeg synes virkelig, det handlede meget om, at jeg har gået ind i, fordi du ikke kunne være i vores forhold, hvis ikke det var et åbent forhold. Og jeg har haft det fucking nederen over det. Jeg har ikke haft lyst til at være en del af det, men så har jeg, fordi at jeg har holdt og holder så meget af dig, har jeg været sådan, at jeg gerne vil ofre, at jeg måske ikke har lyst til det, og så er jeg gået ind i et åbent forhold og har været i det på dine præmisser. Og det handler om dig og dine præmisser, Theo. Men det er fucking ligegyldigt, når jeg siger, at vi kører de præmisser. Jeg gider ikke de her. Nej, men du kommer nu og siger, at du ikke gider de præmisser. Det kan jeg ikke bruge til noget nu. Jeg kan ikke bruge det til noget, Theo. Fortæl mig, hvad har ændret sig, for da vi sidder og snakker til det? Alt har jo ændret sig. Du kan ikke regne med at komme uger efter, og så være sådan, hvad har ændret sig? Alt ændrer sig jo. Det ændres, det er en kæmpe dealbreaker. Du siger, du vil være et åbent forhold. Altså, du vidste godt, at jeg ikke havde lyst til at være et åbent forhold. Du ved også godt, at jeg kan ikke finde ud af sådan noget. Jeg står og har taget en fucking lortebeslutning for os begge to, og er blevet nødt til at stoppe det, fordi vi begge to er fucking ked af det. Og så kommer du nu. Jeg forstår ikke, det lyder som om, du bliver sur over, at jeg har fået en eller anden åbenbaring. Altså, ja, det gør jeg måske også. Hvad regner du helt ærligt med? At du kommer nu og siger til mig, hey, nu skal du høre her, jeg elsker dig stadig, jeg vil gerne være sammen, du skal være sammen med mig. Selvfølgelig regner jeg med, hvis jeg kommer og forklarer dig, hvordan jeg har det, jeg vil gerne vil gøre det 100%, så selvfølgelig regner jeg med. Hvorfor kommer du først nu? Fordi, Palma, jeg har haft det fucking, fucking dårligt, og derfor har jeg ikke kunne overskue. Men du har det hele tiden dårligt, Theo, du har det hele tiden dårligt. Ja, fuck det. Du har det hele tiden dårligt. Det er mit perfekte liv, ja. Hej. Hvad så? Skulle Theo ikke være her? Jo. Jeg kan lige forklare dig det senere. Det er en lang historie. Ja, okay. Jeg har dårlige nyheder. Jeg har lige været sammen med smedpigerne, og Silja fortalte, at hun var sammen med Tobias i går. Hvad mener du? Ja, jeg ved ikke. Hun har mødt ham på Tinder, og så er de sex i går. Og han har Tinder, så jeg tror måske ikke, at hun var den eneste, han har været sammen med. Okay. Jeg har 15-årige op i studiet, der sidder og ryger og drikker, tror jeg. Skal lige op og få styr på det. Jeg skal også senere. Ja. Ja. Det bliver så akavet til Amandas fest i morgen. Jeps.
fordi Silja kommer. Mm. Tobias kommer. Vi kommer. Kommer Theo? Jeps. Der var ingen, der har sagt, at livet det gør.